Ti kendes for ret. Jeppe? Jeppe, du er anklaget for at have udgivet dig for at være mig. Jeg mener, baronen. Sovet i baronens seng og spist og drukket af baronens bord. Og husk, at han henrettede mig. Ro i salen. Jeppe, hvad siger du til disse beskyldninger? Høje dommer, jeg er uskyldig. Du lyver, Jeppe. Og det skal vi nok få bevist. Anklager, vil I fortsætte? Så vil jeg lige tage mig en lille powernap. Mange tak. Høje dommer, jeg vil gerne bevise, at denne mand, Jeppe på bjerget, bevidst og i ond hensigt har udgivet sig for at være baronen. Sovet i baronens seng og spist og drukket af baronens bord. Ja, og så kanøflede han min kone. Ja, det er rigtigt. Det gjorde jeg. Ro i salen. Han kanøflede ikke nogens kone. Det gjorde jeg. Ja, må jeg have lov til at føre Jeppe til anklagebænken? Ja. Fin trøje. Nå, Jeppe. Du har fået beskikket en forsvarsadvokat. Hvor er han? Det ved jeg ikke. Det var ikke godt, Jeppe. Har du ikke nogen forsvarsadvokat? Så bliver jeg nødt til at hænge dig. Jamen, kan jeg da ikke bare forsvare mig selv? Nej, det bruger vi ikke herude på landet. Jeppe, da du ikke har nogen til at forsvare dig, så dømmes du til døden. Undskyld, det kom selv. Nej! Jeg var så tæt på at få ham hængt. Og... Hallo. Lige et øjeblik. Du er jo en kvinde. Det er godt observeret, høje dommer. Tak skal du have. Du ved godt, kvinder, de kan jo slet ikke være forsvarsadvokater. Det er jeres hjerner slet ikke bygget til. Nej, kvinder, de er bygget til at tulle rundt derhjemme, smøre madpakker, putte de små, altså, og strulle med barbelutterne. Altså, det der, det er ikke noget at finde på. Det er rent biologisk. Nå, men det skal nu være mig en glade, høje dommer. At overbevise dem om, at jeg kan tænke. Og tak for en nat i øvrigt. Der er bekræftet, at det var I, at I mænd kun har blod nok til enten hovedet eller... Mange tak. Vi har ikke set hinanden før. Det tror jeg næppe, Jeppe. Jo. Du var da rede på en skole, ikke? Ja. Ridebådens kone og forsvarsadvokat. Ja, og mit værste knald til dato. Nej, skat. Har du ikke styr på madame Ridebåd? Ro i salen. Det er jo ikke nogen cyklub. Jeg vil bare sige, jeg synes, det er utroligt dilettant, at det først nu går frem op for Jeppe, at ridefoden er til stede i salen. Det er elendigt. Hold nu kæft, Holberg. Ja. Og så synes jeg jo, at dommeren er en elendig amatørskuespiller. Høje dommer, hvis jeg må have lov at udspørge Jeppe først. Ja, værsgo. Mange tak. Jeppe, du erklærer dig altså ikke skyldig. Men det er tonsvis af vidner, som har set dig selv udgive dig som baron, sovet i hans seng og lægge an på hans søster. Alle dem, som har set Jeppe udgive sig selv for at være baronen, bedes række hånden op. Det er jo godt nok mange, Jeppe. Den bliver svær at toppe. Jeg er altså uskyldig. Jeppe, dine kommentarer gavner ikke rigtig min argumentation. Sæt dig hen på din plads. Og så vil jeg gerne have lov til at indkalde baronens lakaj, Benjamin. Benjamin. Du har noget mellem tænderne. Benjamin, du har været op på slottet de sidste par dage. Ikke sandt? Nej.
prøv dog lige at lege med her. Benjamin, du har været op på slottet de sidste par dage, ikke sandt? Nej. Godt. Kan du udpege blandt alle de tilstedeværende her, hvem der de sidste par dage har udgivet sig for at være baronen? Ham der. Hvem siger du? Ham? Nej. Mener du ikke ham der? Nej, det er da Peter Pallesen. Nej, det var ham der. Og så det er dig, der har udgivet dig for at være mig. Jeg mener baronen. Vagter, hæng ham. Ej, sagde du hænges igen? Hvorfor er det altid mig, der skal hænges? Godt. Så fik vi det klaret. Så kan vi komme hjem. Vent. Benjamin, sæt dig hen på din plads. Højedom. Det er altså Jeppe her, som har udgivet sig for at være baronen. Alle dem, som synes, jeg har ret, rækker hånden op. Du har ret. Du er snu, Jeppe. Ridefoden er uskyldig. Vi skal... Hvor er ridefoden? Du lader os lige om at hænge ham, højdommer. Ups. Nå, ja. Skidt med det. Lad os fortsætte. Værsgo, herr forsvarsadvokat. Mange tak. Det er jo gidsninger, indicier, spekulationer, alt hvad vi har hørt indtil videre. Tomme ord og slet ingen beviser. Jamen, du så som en baron. Jeg sad jo kramset på dig. Har du kramset på hende? Har du også skramset på hende? Du er død. Nej. Jo, jorden er giftig. Du er død. Nej, for jeg var i spring. Jorden er giftig. Vagter, han snyder. Hæng ham. Nå, hvor kom vi fra? Jeppe er skyldig. Han har tilstået. Klient er ikke skyldig. Hvad nu? Jo, han har tilstået. Jeg falder natter lige nu. Hallo. Ja. Jeg tænker lige, vi kan slå en handler her. Ja. Jeg vil godt hænges, hvis bare anklageren han også bliver det. Top! Protest! Nej, igen var jeg så tæt på at få ham hængt. Okay så. Hvad så, hvis det så bare anklageren, der bliver hængt? Top! Protest! Dette her, det er meget ureglementeret. Dommer, jeg mener altså, at jeg kører en urimelig hets imod min klient. Det er ikke sandt, højdommer. Jeg mener, min hets er meget rimelig. Intentio forandi. Forandi pro profitum. Res manifesta est. Aufbrande hinter en Leben über unter Vorschwäche. Weißt du nicht, dein Akkusativ, dann bist du wirklich dumm. Jo. Og det man siger, er man selv. Højdommer. Jeg troede, du var død. Det er jeg sådan set også. Men så fandt jeg jo den her 100-kroneseddel ude i græsset ude for den. Hey, det er min. Jeg har tabt den. Det er rigtigt. Aha! Skyldig! Min klient er altså ikke skyldig. Højdommer! Jeppe er skyldig. Jeg har stenhårde beviser. Det er svært at sige noget mod stenhårde beviser. Ja. Men du har jo ingen beviser. Nej, det er Det siger han jo, han har. Og hvorfor skulle han lyve om det? Og prøv her, vi kan ikke fortsætte den her retssag hele dagen. Jeg skal hjem og se fjernsyn lige om lidt til fodbold. Nå, Jeppe. I sagen om Jeppe versus baronen erklærer du for tot legitimis testibus mortum. Tag lige dansk. Jeppe, du dømmes til døden. Okay, så kunne jeg faktisk bedre lige sætningen på latinsk. Jeppe, du dømmes til at skulle drikke en gang gift, og derefter hænges i galgen. Men vi appellerer dommen. Ja, det kan man ikke om tirsdagen. Er der slet ingen pardon? Nej, men der er fodbold i fjernsyn om 20 minutter. Vil du se med? Nå nej, du er død.
Vagter! Må jeg ikke lige få en snaps, inden jeg skal dø? Jo, en lille glas vand. Nej, en snaps! Yeah. Det var i hvert fald ikke vand. Jeppe, hvad du ikke ved, det er, at det du lige har drukket, det var gift. Nu har du cirka 1 minut tilbage at leve i. Nej, her stakkels mand. Nu skal jeg dø, så er han helt ufortjent. Næsten måske. Og min søde og rare kone Nille, hun er da heller ikke fortjent, at jeg skal dø. Det har hun måske nok. Og hvad med mine kære børn? Jens og Niels og Lise og... Nej, det var Jens og Niels. Nej, og hvad? Den sidste, hvad nu han hedder? Ja, Christoffer, ja. Jeg er virkelig 4 børn. Undskyld, højdommer. Ja. Vi kom til at give Jeppe den forkerte snaps. Der var hverken sovemedicin eller gift i den, han fik. Nå. Så. Flot. Og flot. Ser du? Jeppe? Ser du? Sjov lille historie. Vi kommer til at give dig den forkerte drik. Så du får lige en ny. Og den her gang skulle der gerne være sovemedicin. Jeg mener, gift i. Nej, jeg er stakkels mand. Nu skal jeg dø. Så er han helt ufortjent. Nej, den tale magter jeg ikke. Okay. Nu var det sovemedicinen, du gav ham den her gang. Jo. Sovemedicin og C-vitaminer. Dejligt. Nå, vagter. Vi skal have sendt Jeppe tilbage, eller hænge ham op i galgen. Og ja, dobbelt op i dag. Vi tager Ridefoden med. Nej! Hvorfor er det altid mig, der skal hænges? Så fik vi klaret det. Det klarede I jo godt alle sammen. Ja. Du var måske en smule for aggressiv som anklager. Måske du kan arbejde lidt på det til næste gang. Jeg synes nu ærligt talt, det var en anelse klichéfuldt og uoriginalt. Hold nu kæft, Holberg!